Hvornår hedder det en kødpølse, Ebbe? Altså, fordi der er vel kød i alle pølser? Ja, som udgangspunkt er der kød i alle pølser, og det er også rart at høre, der er nogen, der er fan af pølser. Som udgangspunkt kan man blande det op i flere typer. Ja, undskyld, Ebbe, bare tag den der telefon, hvis det er vigtigt, hvis det er noget forretning. Nej, det er det ikke. Nå, okay, det er fint. Så vil vi gerne høre videre. Udgangspunktet er, at der er selvfølgelig kød i alle pølser. Ja, der er kød i alle pølser, men de er også delt op i forskellige typer. Bagpølser og kødpølstyper, og så er der også leverpølstyper. Og det, der snakker vi jo i det snakker vi om pålægspølser. Desforuden er der også pølser, man bruger at koge eller stege. Medister, for eksempel. Varmt. For eksempel medister, eller wienerpølser, eller frankfurterpølser, ja. Okay, men den her, altså en kødpølse, hører ind under kategorien en pålægspølse? Ja, og det er en pålægspølse, der er kogt. Ja. Og den er så ligesom, man kan sige, det er jo en pølse, der er, tidligere var den langt mere efterspurgt. I dag er der ikke så mange, der bruger det, men mange børn har jeg i hvert fald fået kødpølse med gennem årene på deres skolemad. Ja, hvorfor tror du, at interessen for kødpølsen er dalet? Det er nok, fordi der er kommet andre pålægstyper ind, hvad man børn gerne vil have i dag. Ja. Men der er stadigvæk mange, der bruger det, og den, der nok er mest brugt i dag, det er nok en kø- og leverpølse, der er fin at skære, og til pålæg sådan en, der her sardellen, den bliver faktisk brugt rigtig meget i det sønderjyske område. Okay. Hvis du ligesom skal... Har du en favoritpølse, Ebbe? Jeg har en favoritpølse, og det er en spejpølse. Og det er en gammeldags salami. Sådan rød salami med hvidløgssmag. Det er en rigtig dejlig pølse, der er god på brød. Er det en, I laver selv? Den laver vi også selv, ja. Okay. Hvad er den største sælger op i Slagter Nielsen? I dag, inden for spejpølstypen, der er det nok kartoffelspejpølse. Ja. Det lyder som om, at der kun er kartofler i, men det er kun en lille del af det, der er kartofler. Det er egentlig en pølse, der tidligere blev lavet på gårdene på landet, og den blev så for en del år siden taget op her i det sønderjyske område, og den sælger rigtig godt. Det gør den.